Hvad så, som velkommen til en lidt speciel video, fordi i dag der skal vi kigge på 10 spillere, som jeg vil anbefale jer til at bruge i starten af FIFA 18. Så jeg prøver at lave lidt kreativt ud af det nu, når det er, at min FIFA 18 demo har jeg lavet og så videre. Jeg ved ikke, hvad man ellers skal lave det, så jeg tænkte bare, at jeg vil lave sådan nogle videoer op til, hvad det er, i hvert fald webappen, og så tænkte jeg, at jeg vil bruge videoer derfra, og så er FIFA 18 lige rundt om hjørnet. Men ja, jeg tænkte i hvert fald lige nu, når FIFA 18 snart kommer ud, så tænkte jeg, hvorfor ikke lave 10 spillere, som jeg synes, I skal bruge i starten af FIFA 18. Så ja, hvis I vil nå at se en til, inden FIFA 18 kommer ud, så smid da gerne et like på den her video. Det betyder sindssygt meget, men i hvert fald, så lad os bare springe ind til det. Så jeg har 10 spillere at gøre godt med, og det kan godt være, at nogle af jer måske vil sige, jamen jeg skulle måske hellere putte ham her ind, eller hvorfor bruge ham her og så videre. Men jeg vil prøve at komme med min bedste argument, og så må vi se, hvad I synes til det. Og det jeg mener med i starten af FIFA, det er måske inden for de første 2-3 uger, cirka sådan deromkring. Men nu må vi se, altså man har ikke fået price range på eller noget, så man ved slet ikke, hvor dyre spillerne kan blive. Det er bare et sådan rent gæt for mig i hvert fald. Men ja, lad os da bare starte ud med nummer 10, som jeg har, og det bliver Emre Can's kort. Og Emre Can's kort får jeg lige herovre på skærmen i hvert fald. Og Emre Can er faktisk blevet downgraded, hvad jeg mener. Så det er selvfølgelig lidt trist at tænke på. Men hvis man kigger på hans kort, han er 1,88 høj. Han er medium i work rates. Det kan I selvfølgelig ikke se på skærmen, men jeg har selvfølgelig statsen her, så kan I bare få det at vide i hvert fald. Så han er en høj spiller. Han er medium, hvilket betyder, at han ikke presser bare hårdt op, eller kommer hurtigt ned, og så kommer aldrig frem. Så det er sådan lidt medium-agtigt. Og det jeg ligesom godt vil se jer, som bruger ham på, det er nok en CDM, da han er 84 physical, som I kan se. Han er 78 defending. Han har en fin nok dribling til at komme frem af banen, hvis det endelig er. Han har god passing i hvert fald, og så også en fin nok pace. Og hvis du spiller CDM, så behøver shooting selvfølgelig ikke betyde så meget igen. Men ja, han er 84 physical i hvert fald, og det er super godt i hvert fald på en CDM. Han har 78 defending, som også er rigtig godt selvfølgelig. 77 dribling, som gør, så han kan drive bolden fremad med de andre selvfølgelig. Så det er meget godt her på en CDM. Men så selvfølgelig også, når han råber bolden, at han kan holde styr på den. Han er 76 passing, hvilket også er rigtig, rigtig fint. Jeg ved ikke, I kan se ham herover, men jeg kigger altså lige herover på min skærm, og det håber jeg selvfølgelig går. Han har 76 passing, hvilket også er fint nok, så han kan løbe frem af banen og tilbage i banen helt stille og roligt. Han er 67 shooting dog, men hvad kan man bruge det til en CDM, som man skal heller ikke skyde sig tit med CDM. Han er 71 pace, hvilket også er fint nok for en CDM. Jeg har ændret imod det i hvert fald bare så længe han er over 70. Han er 4-stjernet weak foot, 3-stjernet skills. Skills ved jeg nu ikke, der kan man ikke rigtig bruge om sådan noget. 4-stjernet weak foot er faktisk fint nok for en CDM i hvert fald. Men ja, i hvert fald han er blevet downgraded, men det er derfor jeg faktisk også tror han bliver okay billig til at starte. Men jeg tror han kommer til at koste mellem, jeg tror hans price range kommer til at ligge fra 1-10k. Hvis man kan sige sådan, eller 650 coins til 10k, tror jeg, at de kørte med sidste år for sådan en spiller. Der er 79 rated, han er under 80 rated, så hans price range må i hvert fald ligge der omkring. Og ja, egentlig godt kort Premier League i hvert fald, som sagt, så han linker op med en del. Og så er han også fra Tyskland, så han kan selvfølgelig også linke op med Bundesliga, hvis det er. Så han har nogle rimelig, rimelig gode muligheder i hvert fald for det. Og hvad jeg tænker sådan i år, så er det, kan der godt kan blive rigtig, rigtig godt for en, på grund af, at de selvfølgelig har brugt meget tid på det der med at kunne slå indlæg bedre osv. Så jeg tror, kan der bliver godt i det her år. Jeg skal selvfølgelig kunne sige det år, eller hvad, der spiller jeg selvfølgelig ude nu, så jeg kan ikke sige noget. Men hvad jeg i hvert fald har fået sådan at vide og info og så videre, så vil jeg i hvert fald sige, at Kanter kan blive rigtig godt at bruge til at starte, men nu skal vi selvfølgelig lige se, når vi kommer ind i FIFA. Det kan være, det bliver ligesom FIFA 17, hvor alle kører 4-2 smal. Hvem ved, i hvert fald indtil videre, så hvad jeg sådan nogen har oplevet for demoen. 4-3-3-4 i hvert fald med offensive match er rigtig god, men hvis der man selvfølgelig vil bruge 4-1-2-1-2 med Kanter, så er det rigtig, rigtig vigtigt at have en rigtig god CDM og en rigtig god CUM. Og du får i hvert fald en rigtig god CDM ud af Emre Can. Jeg har selvfølgelig valgt sådan nogenlunde de fleste af Premier League, da der er rigtig mange af der sådan mest vil bruge Premier League. Jeg har dog 1-2-3 stykker, tror jeg, som ikke er fra Premier League, så det glæder mig selvfølgelig til også at fortælle lidt om. Jeg tror, jeg har 2 derfra, så det må vi selvfølgelig se på. Men i hvert fald, vi springer ind til nummer 9, og der har jeg selvfølgelig valgt en spiller, som er blevet rigtig populær, siden da man har set statsene på ham, nemlig Antonio. Han er gået fra højre midt, og så fik han en info på højre wingback, og nu er han bare blevet angriber for West Ham, så ja, men i hvert fald, som I altså kan se på hans kort, rigtig, rigtig fornem kort. I kan se nede i venstre side, som I faktisk også kunne se på Emre Can før, der kan I se, der står 4-stjerner skills og 4-stjerner weak foot. Men ja, i hvert fald en angriber med 4-stjerner skills og 4-stjerner weak foot er normalt rigtig, rigtig godt at have. Han har 85 pace, hvilket også er en rigtig god pace at have. 74 shooting, også fin shooting, altså ikke noget dårligt der, i hvert fald for en 80 rate, hvis man tænker over det. 70 passing, også fint nok. 80 dribling, decent i hvert fald, hvis man tænker på, hvem han er. Som sådan, altså han er ikke den der lille kreatør, muligt.
Og så er han selvfølgelig Thorfinns Fiskel, og det er netop det, jeg mener, men han er mere sådan, han er ikke en kreatør, han er bare mere sådan et rigtig monster, hvis man kalder sådan et beast kort, lad os bare sige sådan. Han er 1,81 høj, ikke det højeste som sådan, men altså en fin højde, og så er han high work rate, som jeg ikke er så vild med, men jeg spillede med sådan som Alexis Sanchez sidste år og så videre, og det gik rigtig godt med dem, selvom han var high, så gik det faktisk sindssygt godt. Han er 84 jumping, kan jeg se, der er nogle af dem, der har de in-games, der er så andre har de ikke, men ham her, han er 84 jumping, hvilket også er sindssygt godt, hvis det er, at du for eksempel kører 4-3-3-4, kører med en striker op og skal lægge den indover, så er det altså meget godt at have en med rigtig god jumping. 86 strength for os, også rigtig vigtigt, og 88 heading, så han kan altså også hit til en bold, så han har et rigtig godt kort i hvert fald til at starte med. Igen, 80 rated, jeg tror max han kommer til at koste 10k til at starte med. Han er blevet lidt hype op, så han kommer nok til at koste lidt mere, hvem ved i hvert fald, jeg tror i hvert fald til at starte med. Sat sig på, at han kommer til at koste en 5-10k i hvert fald. Og så selvfølgelig, når der går en uge, som jeg sagde, vi skal bedømme det her ud for en 2-3 uger. Han rører nok ned på en 4-5k på et eller andet tidspunkt inden for en uge eller et eller andet. Så bare vent til der måske. Går vi videre til nummer 8, så har jeg en centerback til her, og det er altså også fra Premier League. Og han hedder Ake Nathan Ake, tror han hedder Ake. Undskyld, hvis jeg udtaler det forkert. Spiller i Bournemouth nu, var lånt til Bournemouth sidste sæson for Chelsea, men nu har de købt ham helt. Og han har et rigtig fornemt kort, i hvert fald et starterkort. Rigtig sådan, rigtig klassisk, hvad skal man sige, centerback kort i starten af FIFA, på grund af, han har 76 pace. Rigtig god pace for en centerback, 74 defending og 73 physical, og det er rigtig decent stats i hvert fald for en 75 rated. Hvis man tænker over, at han er 75 rated, og hans price range ikke kommer til at være særlig høj, hvad jeg regner med, så det der er et rigtig fornem kort at have til at starte med. Han er medium, det ved jeg nu ikke helt, hvad jeg skal sige til. Han er 81 høj, også en fin nok højde egentlig for en centerback, men ja, altså god pace i hvert fald, og det er sådan set det, folk fokuserer rigtig meget på nede centerback-forsvaret sådan til at starte med. Og har en fin nok pace og en fin nok physical, og så skal det nok gå. Og ham her, han har altså det, der skal til for at være en billig og god centerback. Og jeg tror, han kommer til at max koste en 4-5k i starten af FIFA. Og så efter en uge kommer han ned på de der 1000 coins. Så det er i hvert fald noget, I kan se frem til. Men bliver i hvert fald en spiller, man kommer til at se i det første weekend, måske i Food Champions. Det finder vi selvfølgelig ud af til den tid. Ja, hvis I har nogle spillere derude, som I tænker, ham her kunne du have taget med i videoen, og så snakker om, hvorfor tog du ikke ham her med osv. Skriv ned i kommentaren, Bruna. Jeg kan selvfølgelig også bruge tipsene. Jeg har bare taget en liste, så jeg simpelthen også selv kan gå ud fra, hvem der måske er bedst til at bruge i starten. Men hvis I har fundet nogen, som I tænker, ham her skal du simpelthen prøve i starten, skriv ned i kommentaren eller noget, så kan vi simpelthen hjælpe hinanden, og så måske så kan vi alle sammen altså gå tilbage til den her video og så kigge, hvad for nogle 10 spillere puttede jeg ind, og så kan folk selvfølgelig også tjekke kommentarerne, hvad folk har skrevet der. Skriv ned i kommentaren, det betyder sindssygt meget. Men ja, hvis vi springer videre i hvert fald, men der har vi simpelthen Musonda, som er gået fra venstre midt til højre midt, mener jeg. Musonda, han har 87 pace, han har 64 shooting, 69 passing, 82 dribling og 46 physical, hvilket selvfølgelig ikke er særlig godt med physical. Han har en rigtig god pace, en rigtig god dribling. Shooting kan man måske godt lige knibe lidt. Og så også en okay passing. Men det man skal holde med om Musonda her, det er at han er 76 rated, hvilket betyder hans price range ikke kommer til at være særlig høj. Og så har han altså 5 stjerner skills og 5 stjerner weak foot, hvilket betyder at selvom når han er på højre midt, så kan I trække ind i banen og skyde med ham. Jeg ved selvfølgelig godt at han skyder ikke særlig godt ud, men i hvert fald han, jeg tror virkelig han kan blive god, hvis han er hurtig, har god dribling og så også 5 stjerner weak foot i sidste ende. Altså hvis han står foran mål og skal, han er højre fod normalt jo, og hvis han står foran mål og lige pludselig ligger han til venstre, så banker han den altså ind. Det regner jeg i hvert fald med. Men 5 stjerner skills, 5 stjerner weak foot for en 76 rated. Jeg tror i hvert fald han ligger til det der igen. Price range kommer til at ligge på 1-10k cirka. Så også en sikker investering i hvert fald, hvis I skal gå efter en rigtig god kantspiller. Nu rækker vi videre til nummer 6, som er den eneste Arsenal-spiller, som jeg faktisk har med. Og det er 80 rated Kolasinac. Grunden til at jeg vælger Kolasinac er simpelthen på grund af, at han er 80 rated, så det er ikke den højeste rating som sådan. Han har 78 pace, 61 passing, 64 dribling, 78 defending og 89 fiskel. Man er medium high work rate, hvilket betyder, at han bliver tilbage, og han er venstre back, så det er rigtig godt at have en mand, der måske ikke pusher frem hele tiden. At han er 64 dribling, forstår jeg ikke helt, Brunner. Nu har jeg set ham som spiller for Arsenal, der synes jeg egentlig, at han har en fin nok dribleevne, så at det er 64 dribling, det er måske lidt Men han har en god pace, i hvert fald 78 pace, altså man skal tænke på, at han er medium high, så han kommer jo til at blive tilbage som sådan. Hvilket også betyder, at du ikke behøver særlig meget pace for, om grundet af, at han selvfølgelig er længere tilbage i forhold til de andre. Men også, at han er 89 physical, hvilket betyder, at det
det er næsten en ekstra centerback, du har derinde. Jeg tror, han her kommer til at blive brugt rigtig mange Premier League hold, i hvert fald første Food Champions weekend, og det er helt klart også en investering, I skal bruge på venstreback. Kommer også, grundet han er 80 rated, så tror jeg også, det ligger med 1-10k. Jeg kan selvfølgelig ikke kunne sige det på forhånd, men igen, jeg tror ikke, han kommer til at koste særlig meget, så det er i hvert fald en spiller, som jeg selv skal prøve, men galt ikke kort det alligevel vil være. 89 physical ned på en venstreback, det er altså ikke helt dumt. Rykker vi videre til nummer 5, så har vi altså Musa. Og Musa, det er altså en spiller, som vi også så sidste år var rigtig, rigtig populær. Som super sub en gang imellem i Food Champions, men altså, han var også rigtig populær i starten af FIFA. Og Musa har egentlig nogle af det samme kort som sidste år, hvad I lige kan se. 93 pace, det havde han i hvert fald sidste år. 76 shooting, det er også decent. 62 passing, knap så godt, men jeg tror, det går 78 dribling. Også rigtig fint. Og så er han selvfølgelig 4 stjerne skills, 3 stjerne weak foot, hurtige angriber i hvert fald, som I kan bruge derude, og igen 76 rated, hans pris kommer ikke til at være særlig høj, så det er helt klart også en spiller, der skal prøves i Food Champions og så videre i starten. Jeg tror, han kommer til at være rigtig kammeromgørende, i hvert fald med sin pace, med sin dribling, og så også med hans shooting, brugerne, det er en fin nok shooting, altså hvis man tænker på hans 76 rated, så er 76 shooting, det er altså meget godt. Han har high work rates, hvilket jeg ikke er så tilfreds med, men jeg tror, det kommer til at gå med den hurtighed, han har, så helt sikkert også en spiller, der skal prøves. Næste jeg har, som altså er den første, hvad skal man sige, ikke Premier League spiller på min liste, og det er Aboubakar, som er, og Aboubakar, han er 80 pace, 75 shooting, 69 passing, 78 dribling, 80 physical. Det, man skal lægge mærke til med Aboubakar, det er blandt andet, at han er 1,84 høj. Det er fint nok. High medium work rate. Men det, du skal lægge mærke til ham, det er, at han har 83 strength, og han er 5 stjerner skills. Altså en, hvad skal man sige, en tank, som er 5 stjerner skills. Prøv lige at overveje det. Så til jer, der måske vil prøve en mindre liga, så synes jeg helt klart, at den portugiske liga er værd at kigge på, i hvert fald når webappen kommer ud. Men i hvert fald Aboubakar, 78 rated, 5 stjerner skills, og så er han altså fint nok pace, fint eller rigtig god physical, og han er bare en tank derop, tror jeg. Så også med 5 stjerner skills, hvor sjovt kunne det ikke lige være. Helt klart et spiller, der også skal prøve, så man skal prøve i hvert fald en anden liga i forhold til Premier League. Jeg tænkte, vi ikke kunne komme uden om ham, grundet at jeg følte, vi skulle have en dansker. Vi skulle selvfølgelig have en dansker på listen. Jeg ved ikke hvorfor, men prøv at høre. Det er igen en, der ikke spiller i Premier League. Var rygtet til Premier League i vinters, i hvert fald hvad det var. Og han var, tror også allerede, han var i sommer, men han flyttede altså til Bundesligaen. Og det er Thomas Delaney, som altså engang spiller i FCK. Jeg tager ham selvfølgelig også udelukkende grundet af, at jeg er rigtig stor fan af Delaney selv. Jeg er selvfølgelig FCK-fan, men jeg er generelt rigtig stor fan af Delaney. Men også hvis man kigger på hans kort, og hvis vi lige skulle have en dansker med 78 rated, spiller i Bundesligaen, så jeg tror ikke, han kommer til at koste så meget. Så til jer derude, der godt vil prøve at have Bundesliga hold til at starte med, helt sikkert en spiller, der skal prøves. Det er en her, 73 pace, 71 shooting, 75 passing, 74 dribling, 74 defending og 81 physical. 5 stjerne weak foot og 2 stjerne skills. Delaney, han er 1,82 høj, vil passe en perfekt i en CDM-rolle, og han har medium high work rate, så det passer endnu bedre i en CDM-rolle. Og 81 physical, som sagt, for en 78 rate er rigtig, rigtig godt, og at han spiller dernede med 5 stjerne weak foot også, har en fin nok passing. Jeg tror i hvert fald, det bliver et rigtig godt kort, og det er også et kort, jeg nok skal prøve til at starte, men der er rigtig mange ting, jeg skal prøve. Og mange af dem bliver nok de her spillere, som jeg har på den her liste. Men i hvert fald Thomas Delaney har alligevel på listen. Lidt for sjov skyld, jeg ved godt, man kunne have taget så mange andre, men jeg tænkte, Thomas Delaney skulle lige med. Hans pris kommer selvfølgelig ikke til at være særlig dyr, da han spiller i en meget lav, hvad skal man sige, en meget en bundklub i Bundesliga, kan man godt kalde det. Så Delaney er i hvert fald en helt sikkert spiller, som jeg synes, jeg er der i hvert fald starter med Bundesliga hold. Helt sikkert en spiller, der skal prøves. Og så rykker vi altså videre til nummer 2, altså den anden sidste spiller. Og det er en spiller, som nok bliver den dyreste af dem, der har været på listen indtil videre. Det ved jeg selvfølgelig ikke nu, men det er Marcus Rashford. Marcus Rashford, han har et rigtig godt kort i år. Et virkelig godt kort. Han har 92 pace, 76 shooting, 70 passing, 81 dribling, 74 physical. Man er 79 rated, han er 1,86 høj, han er high-low work rates, han er 4 stjerner skills, 3 stjerner weak foot, en hurtig spiller med skills derop, minder meget om Rashford, nej, hvad der er Musa, han er selvfølgelig bare lidt bedre, han er 3 rating højere, så han er bedre i dribling, han er bedre i physical, han er lidt bedre passing, han er okay god shooting, han er lige så god shooting som, Musa, men han er hurtigere og skills sidste år, havde han faktisk næsten det samme kort, tror jeg, men der havde han kun 3 stjerner skills, nu var han 4 stjerner. Og det er altså bare en spiller, som du måske lige skal spare lidt ekstra mønter op til, men kommer også til at koste de der
Jeg håber i hvert fald 8-15k, tror jeg i hvert fald til at starte med, så selvfølgelig falder den, når det endelig er. Men Marcus Rashford er altså en spiller, som er hyper sindssygt meget op til starten af FIFA 18, og han glæder mig virkelig til at prøve af. Og den sidste spiller kunne jeg altså ikke komme udenom. Det kunne ingen, og jeg har set et par videoer med ham allerede. Der er rigtig mange, der reklamerer for, at man skal selvfølgelig prøve ham. Det er simpelthen Renato Sanchez, og han er flyttet til Premier League, han er lånt til Swansea, og hvis I skal i Premier League hold, så skal I selvfølgelig ud og have ham til at starte med, ved at sige, en rigtig god spiller også at have på CDM. Renato Sanchez er 78 pace, 72 shooting, 69 passing, dog 77 dribling, 70 defending, 82 physical. Så et rigtig godt kort. Ikke så god passing faktisk, men med det kort han har, så skal det prøves af. Han har så fået en downgrade med 2 faktisk, og han er altså kun 20 år, så det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Han har high, high work rate, så vil godt sige okay, men jeg tror han vil passe perfekt ind på en CDM-rolle. Her god physical, og så man også bare sidste år, hvor meget han blev brugt, så jeg tror virkelig også, han kan blive god i år. Selvom han har fået 2 downgrades, jeg tror stadig, han vil være en god en at få til at starte med. Og nu når han også har fået downgrades, så tror jeg også, han bliver billigere over nemlig, og så spiller han spiller for Portugal jo selvfølgelig, så han har ikke særlig mange link op med, undtagen Premier League, og han spiller for Swansea, så der har han heller ikke særlig mange, så det er kun Premier League hold, der kan blive brugt der, og jeg tror virkelig, det bliver et spiller, der bliver brugt rigtig, rigtig meget, nok den, der bliver nok brugt mest for Premier League i første Food Champions Weekend League, det finder vi selvfølgelig ud af. Men i hvert fald, det var altså alt for den her video, jeg håber selvfølgelig ikke, den blev for langt derude, det var mine 10 spillere, som jeg i hvert fald vil anbefale jer derude, og så håber jeg selvfølgelig, I nød den, jeg synes, det var sindssygt sjovt selv at lave og finde nogle spillere. Og jeg håber selvfølgelig, I kan bruge det til noget nu, når FIFA 18 webappen snart kommer ud, så kan I måske trade jer op til nogle af de her spillere. Ellers når et fuldt spil kommer ud, kan I selvfølgelig prøve at købe dem. Men det var i hvert fald mine 10 spillere. I må meget gerne skrive noget af, hvad for nogle spillere I måske har allerede set, som I bare skal prøve i det her år. Og så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige. Det var i hvert fald alt for den her video. Smid selvfølgelig et like, hvis det er, at I vil se flere af dem her, inden FIFA 18 kommer ud. Og så er der ikke så meget at sige. Husk selvfølgelig, smid like lige videoen. Subscribe til, hvis det er nye. Og ellers, så er jeg at sige, vi ses til næste video. Hej. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know.